hjertelig velkommen. Det her det er lejligheden. Hvor spændende. Vil du lige vise mig den? Ja. Hvor starter vi? Vi starter med køkkenet. Ja, det er altså lidt køkkenet. Og der er pyntet op til påske. Der er simpelthen, hvor hyggeligt. Og så har vi der er en ovn, og så har vi en vaskemaskine. Ja. Og en vask, og så har vi stuen. Ja, stuen er lige her. Her er sofaen, Ja. og så er der et fjernsyn. Okay. Stuen så. Og er det en brændeovn, eller hvad? Nej, sådan en har man ikke i Island. Det er sådan en bare til at have lys i. Nå, okay. Nå, hvad har du mere? Så har vi Dit værelse. et børneværelse. Ja, det er et børneværelse. Okay. Og Hvor fint. Det er rigtig fint, hva'? så er der et klæderum her. Okay, så hvor du har sådan dit tøj. Ja. Ja. Og så har vi et værelse. Det er din mors værelse. Ja, det er min mors værelse. Ej, det var også rigtig fint, hva'? Ja, det er Okay. sådan en her. Ja. Og så er der sådan et skab, det Ja. sidder fast på væggen. Nå, okay. Og så er der badeværelset. Ja. Og her er toilettet. Og der er toilettet. Og her er sådan et vindue, så man kan se lige ud. Der hvor man Så må lige kunne gå ud af vinduet. Kigge ud af vinduet. Ej, der er kirken Og en børnehave. og en Og børnehave. så er der en anden børnehave. Den er helt hernede. Den er sådan her helt Okay. længst ned der. Okay. Over. Ja. Så har vi vaskemaskiner. Ja. Ej, det var jeg heldig, hva'? Vask. Og så har du et værelse derovre. Ja, det er et gæsteværelse. Okay. Og så har man her et skab, hvor internettet er. Nå, okay, internet, det er også inde i skabet. Ja. Smart. Og Jamen, tak for det. ja, velkommen. Hej hej. Hej.